Lav, ommer. Der er ikke nogen ommer. Vi har ikke nok gigabyte. Vi har kun 8. Nej. Lav, vi skal bare sætte den på fødselsstand. Jeg har ikke noget teknik forstand. Nå. Ja. Hej, velkommen til vores YouTube-kanal. Eller Lavstes. Vi vil vise jer vores spændingslejr live på trampolinen. Magne, for satan, hvad laver du? Hvad var det nu, jeg skulle sige? Du skal huske, hvad du skal sige. Og det her, der er brug for at gøre. Nå ja, og vi skal vise vores yndlingslejr på trampolinen. Og jeg vil fortælle jer, hvordan og hvad I skal have. Allerførst skal I have en trampolin. Så skal I have en bold og så 2 dumme venner. 6, 7. Godt. Og så skal og så det der jordlafte. Og så skal jeg have en temmelig stor plæne. Men vi viser jer den nu. Okay. Lav, du skal ikke begynde nu. Lav, det der er lidt lortefolk. Det ved jeg, men der er ikke noget at gå ved det på. Det synes man. Så det vil godt. Du skal bare kaste den op i trampolinen. Og så sagde jeg ikke, at du skulle... Clutch. Er du dodge? Og så sagde jeg ikke, at du skulle fuck ud, og den her plæne. Så ud af plænen. Agne. Husk at fortælle reglerne. Nå ja. Han kaster den op. Han må kaste den op lige som han vil. Den skal bare komme over trampolinen. Og så ind i trampolinen. Og så... Jeg har holdt ramt 5 gange. Men jeg må ikke holde den. Og det er faktisk lidt reglerne. Så... Og så gør man bare det, og vi har det. Og så gør man bare om at være længst ud op. Og det er sådan set det. Og det er det, like går ud på, og det er fedt. La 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 la. Og I skal ikke kigge på vores sjove ting og grine jer skøve. Deres publikum ved jo godt, det der var med vilje. Nej, det var fucking nej. Nej, det var jo ikke lige rigtigt. Ikke skyder for katten, Magne. Lars, jeg sagde, at du ikke kunne få noget anfald. Jeg har ikke fået noget anfald. Er der nogen, der vil se mig? Hvad har det? Kast den her over, og så hop igen, og så selv tage den. Det kan jeg. Det er ikke løgn. Okay. Au, du. Og så... Og det var det. Så er det Lavstes tur. Nej, det er... Var det ikke? Nej, for sent. 7. Og kæft, jo fri. Magner! I got this. Jeg gider ikke slå ham mere, Magne. Gør det, please, homie. Au, min hånd. Nå. Jeg tror, det er alt for sent. Det var sådan lidt alt, hvad jeg har at sige. Så vi bare sige tak for at se den her video.